Så er der styr på bar og musik. Så mangler vi bare en til at spille Conchita Wurst i kabaretten. Så ser vi, hvem der kommer der. Jeg vil gerne lige kigge på dig. Du ligner egentlig meget godt. Hvad fanden mener du? Eller er du kørt for stærkt? Hold nu kæft for stærkt. Du sidder så pishammer stille. Jeg kommer bare nulleren helt stille og roligt, altså. Ja, det kan der være noget om. Og du har to muligheder. Fed nok. Et, jeg kan klippe fin lille gækkebrød ud af dit kørekort. Eller to, du kan komme forbi til noget festivitas her og give en hånd med i weekenden. Nå, men prøv lige at høre. Hvis det er sådan noget, hvor I mangler en eller anden makker, der skal komme og sætte noget skrald i noget dansegulv, det kan jeg fandme nem. Jamen, du skal nok få lov at synge og danse. Det garanterer jeg dig for. Prøv lige at høre, jeg har godt hørt det der festivitas. Det er det der om, hvor det er sådan rigtig klam med hende Connie, der kommer med blodpølse, gør. Hvad er det, der er klamt? Ikke noget. Er det min kone Connie? Nej, for helvede da! Ja, er det hendes blodpølse? Connie, hun er sådan set fed nok. Det er bare det der blodpølse, der er pishamme og ulækker. Hvad siger du? Ja, blodpølsen. Der er varmel. Er du dårlig om Connies blodpølse? Nej, det er bare blodpølsen. Siger du? Her i byen er der ingen, der kritiserer Connies blodpølse. Nål for dem. Hvad sagde den Knudsen? Nej, vi må køre til mig, når vi skal ned og få det happy hour. Og happy hour? Så skal I da skynde jer, hvis I skal nå at have et bord. Så er du bare her med det. Nå, Conchita her. Ja, hendes dans bliver hovednummer til festivitas her i weekenden. Det er jo.